Okay, nu har jeg lige hentet mit nummer her. Det er 7100, F7100. Og jeg står her sammen med alle de andre tusinder mennesker, som er her for at hente deres løbsnummer til Berlin Marathon, som begynder i overmorgen. Og som I kan se, så foregår der en hel masse her. Det er et paradis for løbere og for andre sportsentusiaster. Man kan købe alt fra sko til løbetøj, energibarer og så videre, så videre. Jeg har nu ikke tænkt mig at bruge særlig meget tid her. Det er også lidt af et helvede at blive trykket igennem. Men det er i hvert fald slået stort op, og jeg er ret spændt på, hvordan det bliver at løbe sammen med de andre 40.000 på søndag. Klokken 9 begynder vi. Og kig efter det her nummer. På nettet kan man se det hele live. Ja. Jeg håber, mine ben er gode. Ønsker mig held at løbe. Hej.